Som driftansvarlig kan du sagtens selv skifte filtre i ejendommens ventilationsanlæg. Du kan udskifte filtre efter en fastlagt plan eller efter behov, typisk 1-2 gange årligt. Et tilstoppet filter kan øge energiforbruget til ventilationen eller mindske luftstrømmen. I nogle tilfælde kan et tilstoppet filter give lugtgener i boligerne. Mange ventilationsaggregater har en filtervagt, som måler tryktabet over filteret. Ved at holde øje med filtervagten, kan du udskifte filteret efter behov. Tryktabet fortæller, hvor tilstoppet filteret er. Specifikationer for de enkelte filtre fortæller, hvornår filteret bør skiftes i forhold til tryktabet. En tommelfingerregel siger, at sluttrykket for filteret på udsugningssiden ikke bør overstige 130 pascal. For filteret på indblæsningssiden bør sluttrykket ikke overstige mellem 200 og 250 pascal. Der kræves ikke special- eller sikkerhedsudstyr for at afmontere filtrene. Du kan let afmontere dem. Du bør i samme omgang kontrollere, at rammen er tæt og at gummipakningerne er intakte. Det er vigtigt, at filterposerne sidder lodret og ikke vandret. Det anbefales, at der anvendes finfilter på indblæsningssiden. Filteret er med til at holde indblæsningsluften til boligen ren fra pollen og andre partikler i udluften. Filteret bør som minimum være af typen F7 eller PM1 50%. Der skal sidde et mindre fint filter på udsugningssiden for at beskytte de øvrige dele i selve ventilationsaggregatet mod f.eks. fedt og tilsmudsning. Dette filter anbefales at være mindst et M5 eller PM10 55% filter. Filtertypen står typisk markeret på selve filteret, så det med det samme nemt kan genbestilles. Vær også opmærksom på filterposelængden. De nye filtre kan bestilles online eller hos jeres grossist.